Kære 10. A, kære elev, velkommen til denne Flipped Classroom-video. Du lytter til en podcast med din lærer, Lasse Adam. Læn dig godt tilbage og nyd forestillingen. Vi skal i gang med et emne om podcasts. For at komme ordentligt i gang, skal du finde din smartphone frem. Vi skal have downloadet apps til vores smartphones, så at vi kan høre de her podcasts. Hvis man har en iPhone, så skal man downloade den standard-app, der hedder Podcast, inde i App Store. Og hvis man har en Android, så kan man enten downloade den, der hedder Pocket Cast eller Podkicker. Målene med det forløb, vi skal tage ind i, det er, at vi får kendskab til den her podcast-genre. Det er, at vi bliver i stand til at analysere en lydfortælling, og herunder kan sige noget om dramaturgien, om lyden og om stemmeføringen. Så skal vi have kendskab til de fem talemomenter. Vi skal kunne skelne mellem effekter og reallyd. Vi skal kunne afkode fakta- og fiktionskoder. Og vi skal kunne analysere symbolik, der er mellem musik og fortælling. De næste to uger, der skal vi arbejde med en podcast, der hedder Alt er Nu. Og det er en podcast, der er blevet produceret af Politiken. Og det var sådan, at her i foråret, der blev nomineret til en pris som årets bedste podcast. Og Alt er Nu, den passer rigtig godt ind i det her læringsforløb, vi skal i gang med, som foregår indtil jul. Hvor vi skal have om et emne, der hedder Livet på godt og ondt. Oprindeligt så er podcast en genafspilning af et stykke radio, som er blevet spillet live. Det kender I måske fra sådan noget som Mads & Monopolet, som man jo både kan høre, når det foregår i radioen, og også når det bliver genafspillet. Man fik øjnene op for de muligheder, der var i podcast. Det var ikke så dyrt at producere en podcast, og det var ret nemt at lave. Så det betød, at mange private pludselig begyndte at lave det, og man begyndte også at lave det i de store mediehus. Og det har så betydet, at der opstod mange nye genrer inden for det her podcast, som er en relativt ny type tekst. Noget andet er også, at med podcasten, så bliver lytterens tid og sted lige pludselig liberaliseret. Altså, vi er ikke bundet af at skulle høre radio på et bestemt tidspunkt, men vi kan ligesom lytte til den, lige når vi vil, og ligegyldigt hvor vi er. Hvis du gerne vil se mere, så kan du for eksempel søge på Her går det godt med Esben Bjerre og Peter Falktoft, der giver dig et skarpt indblik i nyhedsugen, der er gået. Hvis du er sådan lidt mere til de skæbnesvangre historier, så kan du søge på Birdie, der har lavet en masse podcast. Og ellers så kan du også bare gå ind og genhøre Mads & Monopolet fra sidste lørdag. Jeg håber, det bliver en oplevelse for jer at prøve at arbejde med sådan en lidt atypisk tekst, og jeg håber også, at I har måske efter den her video fået lidt smag på podcastverdenen og gerne vil lytte mere. Når vi begynder på mandag i næste uge, så får vi de nye arbejdsmarkedspar, som vi har talt om, at vi skal have. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang, og det håber jeg også, at I gør.